Hvad sker der? Players, pimps, hustlers, gangsters, G's. Velkommen til den her video. I dag skal jeg fortælle dig om, hvordan en kvinde ved navn Vicky, hun tog røven på mig. Og så tænker jeg sikkert, fuck er Vicky? Nu skal jeg vise jer, hvem Vicky er. Det her, det er Vicky. Og Vicky, hun hedder Leandros til efternavn. Det vil sige, hun hedder Vicky Leandros. Og hun har lavet den her plade, som hedder... Titlen er Mein Lied für dich. Og hvis man dækker meget i Danmark, så ved man, at der er rigtig mange tyske plader, som nogen vil mene, ikke særlig fede. For eksempel hitparader, slagermusik, James Last. Af en eller anden grund var det meget populært engang. Umiddelbart vil man også tænke den her som værende en hitparade, eller whatever, sådan et eller andet dårligt, irriterende tysk musik. Og det er det også. Men der var en lille overraskelse imellem. Lad os lige prøve at spille den første sang på albummet. Lort, tænker man. Så prøver man at gå videre til næste nummer. Lort, tænker man. Altså, det der, det kan man ikke bruge til noget som helst, jo. Det lyder engang godt. Så prøver man at lytte til sang nummer 3. Nej. Det er så her, hvor Vicky, hun tager røven på mig. På femte nummer på side A. Der sker der et eller andet. Jeg ved ikke, hvad hendes producer eller hvad fanden, hvad der er sket. Altså, der er en eller anden, der har sagt til hende, spil noget helt andet, end det, du har spillet på resten af pladen. Gør et eller andet vildt, som du bare synes er sygt. Og det er der så åbenbart, altså, jeg ved ikke, hvad der sker, men prøv at tjekke det her. Der er så lige en trommeslager, der kommer lidt ud af... Ja, men fuck it. Hvad skete der lige der? Skal vi lige prøve at høre det en gang til? Vicky, du er sgu god nok. Ærligt talt. Så det er altså bevis på, at skindet kan bedrage. Du skal ikke sælge pelsen, før bjørnen er skudt. Det jeg mener, det er. Der kan også være breaks på tyske plader, som ser mega nede og ned. Jeg fik også lige samlet ind på S900, og det synes jeg fandme lige skulle høre, fordi det er lidt crunchy. Og hvis man er lidt fræk, så kan man også sætte hastigheden op, man kan pitche det lidt op, og så kan man måske i virkeligheden bruge det til sådan noget drum and bass shit som det her. Skille hurtigt. Dagens lektion. Skinnet kan bedrage, og Vicky Leandros, hun kan åbenbart også være funky, selvom hun er en tysk schlager-sangerinde. I øvrigt var jeg lige inde på Wikipedia. Vicky, ved du? Wikipedia. Og læse lidt om hende, og hun er faktisk tidligere Eurovision-vinder fra Luxembourg. Selvom hun er fra Grækenland, så har hun åbenbart også lagt det ned for Luxembourg. Og jeg købte også en anden plade med hende, som så er knap så fed. Der er i hvert fald ikke et nær så fedt break på. Men der laver hun faktisk både sange på tysk og engelsk og fransk og græsk. Så rimelig crazy queen. Crazy queen. Rimelig crazy kvinde alligevel, kan man sige. Bilingual i hvert fald, ud over alle grænser. Også ok fed på enkelte tracks. Men i hvert fald, subscribe fucking den her kanal og like mit shit og alt det der, ikke? Kom nu bare, ikke? See you guys.